Hvis Barbie var indretningsarkitekt og på syre, og hun blev bedt om at indrette et hotelværelse, så tror jeg, jeg har fundet hendes løsning på den opgave. Jeg er havnet i Berlin på Hotel Enhav, hvor HTC har inviteret mig ned. Det handler om en produktpræsentation og et nyt samarbejde, som ikke er officielt og ude endnu. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er først om et par timer. Og indtil præsentationen går i gang, så kan jeg jo dvæle og kaste mig i min lyserøde cupcake-relaterede seng. Og ja, nyde lidt tv i et indbygget spejl, og ja, jeg skal give dig. Jeg kommer ikke udenom, det er meget, meget lyserødt. Til gengæld er det også rigtig, rigtig funky, og da jeg nu ikke sådan lige lader mig skræmme af kulører, så synes jeg da lige, at du skulle se med på det her herlige hotelværelse.